Under en togrejse sad jeg og læste Svend Åge Madsens roman Dage med Diam, som har en forunderlig struktur. Hver eneste situation rummer to valgmuligheder, og i stedet for at nøjes med en af disse, vælger Svend Åge Madsen konsekvent dem begge, så enhver situation spaltes op i sin modsætning. Udspaltningerne udgør et kolossalt forgrenet netværk af muligheder, og til sidst spaltes også personerne ud fra, hvad de vælger. Så kommer en ny passager ind i kupéen, og jeg får en underlig følelse af, at han er identisk med mig, eller måske min tvillingebror, selvom han overhovedet ikke ligner mig. Jeg slår tanken hen med, at det nok skyldes, at jeg sidder fordybet i Dage med Diam om mennesker, der spaltes. Så tager han en bog op af sin taske og begynder at læse den. Bogen viser sig at være Dage med Diam. Jeg tror, jeg bliver fotograferet. Jeg har en tydelig fornemmelse af det i hvert fald. Og nu tror jeg, at jeg får en buket. Ja, og hvor tror du for det? Kan du gætte det? Nej. Nej, Svend Åge, du er boghandleren blevet kåret til, at du skal have det gyldne laurbær i år. Selve tidsfænomenet, altså det, at tiden eksisterer og finder og går med os, er noget, der fascinerer mig og undrer mig, og noget, som jeg synes, det er svært at håndtere og gøre noget ved. Altså vi ved, altså for en videnskabsmand er det meget svært at behandle tiden, altså det, lige meget hvor meget man varmer den op og banker på den og forstørrer den og sådan noget, så tager tiden sig ikke ud af ret meget. Den eneste måde, man egentlig kan behandle tiden, det er at lave en historie, hvor tidsforholdene er anderledes end det, vi er vant til. Altså, derfor har jeg prøvet at fortælle historier, hvor man kan beherske tiden, kan pludselig spole tilbage og gentage noget, som man har været igennem. Eller hvor man kan se vores tid på, i perspektiv, se den på langtids afstand, som jeg gør i en bog, der hedder Tugt og Utugt i mellemtiden, der på en måde bliver en historisk roman, fordi den er fortalt frem i tiden, fra en person, der lever fremtiden, der, som fortæller om gamle dage, og det er på en måde en fremtidshistorie, fordi manden lever i fremtiden. Og selvfølgelig er det en samtidshistorie, fordi den udspiller sig i vores tid. Men på den måde har jeg leget med tidsbegrebet og prøvet at indkredse det, netop ved at suspendere det, eller fortælle en modhistorie, eller en særhistorie, eller en skæv historie om det fænomen. Jeg har i bogen, der hedder Lad tiden gå, har jeg en hovedperson, som er tidsforsker. En fysiker, der arbejder med tidsbegrebet. Og han har fundet en metode, så man kan komme ind, man kan gribe ind. Det første, man har opdaget, det er, at verden består egentlig af ganske små tidskvanter, små tidsøjeblikke. Lidt ligesom vi ved, og er nogenlunde fortrolig med den tanke, at det her skrivebord er her ikke på en måde. Det består egentlig af en ganske små prikker, der svirer rundt omkring hinanden. Og i anden henseende er det der ikke, hvis du spørger en atomfysiker.
En tidsfysiker, han kan altså forklare, at tid, at det forholder sig på samme måde med tiden, at tiden går ikke, vi lever i statiske øjeblikke, men de kommer i en stadig strøm, og der kommer så mange af dem efter hinanden, at vi oplever det som en bevægelse. Det minder om det, vi ved, når vi sidder i biografen, hvor vi ser, faktisk ser 24 billeder i løbet af et sekund, og har jo en klar fornemmelse af, at den mand, der tager hatten af, han gør det i en kontinueret bevægelse. Men i virkeligheden har vi siddet i mørke halvdelen af tiden, og betaler alligevel fuld pris. Og det samme forhold gør sig gældende ude i vores virkelighed, at vi egentlig lever i ganske små tidskvanter, som bare kommer så vanvittigt hurtigt efter hinanden, og så mange af dem per sekund, så vi har ikke en chance for at opdage sprækkerne, så at sige. Men de tidsforskerne, og det er jo deres opgave, de har boret sig ned og har fundet ud af, hvordan man kommer ned i sådan en sprække, og de har faktisk lavet et apparat, en slags tidskniv, hvor man kan skære ned og afbryde tidsstrømmen. Og der sker så det, at det er lidt vanskeligt at forklare sådan rent fysisk, men der sker så det, at alle de der tidskvanter, der kommer, fortsætter og rammer ind i den tidskniv, og så at sige eksploderer baglæns. Og konsekvensen er, at hele det sidste tid, den sidste periode, en periode på omkring 23 dage, bliver slettet. Så at sige, at man rykker tilbage og kommer tilbage til situationen, som den var for 23 dage siden. Og problemet er selvfølgelig så, at eftersom alt er slettet, så er det også slettet hukommelsen om, hvad der sker i mellemtiden. Altså alt det der i de 23 dage er foregået, det er også blevet slettet. Så det, man risikerer at komme ind i en sløjfe, altså begynde at gentage det forløb fuldstændigt. Så historien, lad tiden gå, handler om, at tidsprofessoren der prøver at komme ud over det der problem, prøver på at få skabt nogle mennesker, der faktisk har en vis erindring om den tabte tid. Og det giver så det spil, som romanen kommer i gang og trækker på. Og det er et eksempel på, hvordan jeg prøver at kredse mig ind på tidsfænomenen, tidsbegrebet, og prøve at forstå, hvad det er for noget, hvad tiden gør ved os, og hvad det er for et vilkår, vi er underlagt. Og det mener jeg altså kun, man kan gøre i en historie, fordi desværre er den der tidskniv jo altså ikke helt en realitet endnu. Vi skulle faktisk alle sammen dødsdømmes. Sådan. For eksempel sendes ud på en båd, alle sammen, en båd, et stort synkefærdigt skib, og så der lige er på vej ned til bunden, og så i sidste øjeblik, så kommer der nogen og redder os. Hvis vi prøvede det, så vidste vi, hvad livet var værd. Ej, ja, selvfølgelig kan vi ikke være alle sammen på en båd, men sådan på forskellige måder, sådan, at det er altså, bare mærk, altså døden lige hængende over, sådan dødsdømmes måske, sådan at man står på skafottet, og så lige i sidste øjeblik, lige før de skyder eller hænger, hvad de nu gør, så kommer kureren, faren ind og siger, benådet. Så tror jeg virkelig, man finder ud af, at, hvad livet er. Altså selvfølgelig kunne man heller ikke blive ved på den måde. Altså jeg mener, hvis vi gjorde det med alle sammen, så ville vi jo hurtigt begynde at finde ud af, at man bliver bare benådet. Så må man finde nogle variationer, for eksempel, sådan lægen kommer og siger, at du er desværre dødsens. Og så når man har vendt sig til tanken, når man så kommer han og siger, at det var en fejltagelse, eller vi har lige fundet ud af noget. Og sådan. Så tror jeg, at man vil leve meget mere intens bagefter. Finde ud af, hvad man skulle bruge sit liv til. Jeg blev født i et stille arbejderkvarter i Aarhus. Og voksede op der og boede der i de første 25 år af mit liv. Midt imellem erindring og glemsel, fordi vi havde på den ene side den gamle by, som prøvede at huske os på, hvad der var sket, og på den anden side havde vi et bryggeri, hvor vi kunne drikke os til glemsel. Min familie var sådan en god vestjysk familie, forholdsvis tavs og en rolig familie, hvor der ikke blev sagt ret meget unødvendigt. Så det var mest
ganske korte replikker, og så satte man tingene på plads, og tit nogle lidt underfundige og ironiske, men ikke noget med længere redegørelser. Og det tror jeg var noget af det, der var fanget mig, eller som jeg selv følte, uden at opdage det måske, følte var en hemsko. Altså at man faktisk ikke rigtig brugte sproget, man ikke udfoldede sproget. Og jeg har altid følt mig forholdsvis hemmet, rent mundtligt. Og jeg har aldrig kunnet sådan gøre rede for længere sammenhænge. Og det var måske årsagen til, at jeg kompenserede ved at begynde at skrive på et tidspunkt. Det naturlige for mig har altid været at prøve at være konstruktiv og deduktiv og ordentlig i min tankegang. Det her er det, der faldt på plads for mig. Det betød, at jeg havde forholdsvis let ved regning og matematik, da det kom, og det var der, jeg var hjemme. Hvorimod for eksempel dansk var jeg forholdsvis håbløs. Efter 5. klasse, der forklarede min dansklærer til mine forældre, at jeg godt kunne lade være med at forsøge at komme i mellemskolen. Og jeg fik kun lov til at komme på prøve på det, til det, fordi min regnlærer sagde, at det kunne jeg nok vist godt klare. Og derfor var det så også indlysende, da jeg gik ud af gymnasiet, at det var matematikken, jeg skulle læse til. Det var faktisk den eneste mulighed, jeg så, der var realistisk for mig. Så jeg begyndte at læse matematik, og gjorde det med stor fornøjelse. Jeg synes matematik er, og jeg synes stadigvæk, at matematik er spændende og fascinerende. Så selve det grundlag for vores tænkning, som matematikken prøver at fange, og de muligheder, som matematikken rummer for, at man sådan kan komme bag om sig selv. Altså matematikken er jo blevet så udviklet nu om dagen, at den faktisk kan modbevise sig selv. Og det er da noget, synes jeg. Og det var den side af matematikken måske, som optog mig mest. Det var det, man kalder det logiske grundlag for matematikken. Og måske især de paradokser, som man ramler ind i der. Det har altid fascineret mig, at man altså kunne bringe tanken hen til et punkt, hvor den bryder sammen. Og det synes jeg er noget, jeg kan se i mine skriverier, at det er noget, der karakteriserer mig, af det, jeg har skrevet, specielt nok det, jeg skrev til at begynde med. Det er mennesker, som forsøger at få orden på tilværelsen, som bygger en tilværelse op, en forståelse af tilværelsen op, indtil brudfladen kommer frem, indtil noget knækker, indtil katastrofen indtræffer. Men der må altså have været en eller anden savn eller en eller anden ting, fordi jeg oplevede jo selvfølgelig, at lige meget hvor mange ekser man sætter efter hinanden og lægger sammen og måske opløfter til højere potens, men uanset hvor meget man gør med den slags, så når man ikke rigtigt til de store livsproblemer, som jo også optog mig. De store konflikter og de helt store eksistentielle spørgsmål. Og det førte til, at jeg sådan på et tidspunkt begyndte at lave en slags dagbog, hvor jeg prøvede at bruge det, den anden side af sproget. Og det blev altså til nogle små løgnehistorier, eller man kalder det noveller, når det er sådan et pænere sprog. Så det bliver altså små historier og små noveller, som efterhånden kom til at udfolde sig og blive større og større historier, eller rigtige historier, som jeg så til sidst samlede sammen og prøvede at sende ind til Gyldendal, og fik tilbage med skulderklap om, at de var gode, men ikke gode nok. Og der havde de vedlagt en konsulentudtalelse, som jeg kunne bruge til min orientering, så jeg kunne finde ud af, hvad der var galt, eller hvad jeg kunne bruge det til. Og det, i det, der stod der, jeg kan faktisk huske vendingen, der stod et interessant indblik i et skizofrent sind. Og det synes jeg lød fint. Dengang kendte jeg faktisk ikke ordet skizofren, så jeg måtte hen og slå det op. Og det kom til at interessere mig selve det begreb skizofrens, fordi det jo er et billede på den skæve tilgang til tilværelsen, og dermed et skævt lys på tilværelsen, som ofte er manifesteret i den skizofrene tankegang. Så jeg fandt aldrig ud af, om konsulenten hentydede til mit sind, eller til fortællerens sind, altså ham, der har skrevet novellerne, eller ham, der optrådte i novellerne. Det der med det skizofrene havde måske noget på sig, fordi jeg havde den novellesamling, sendte den videre ind til Arena, og der har jeg så siden
tilfældigvis hørt, at man faktisk ved simpelt flertal har vedtaget, at den tekst måtte være skrevet af en skizofren. Jeg tror, at stemmeresultatet var 4-3, så det er jo så altså det nærmeste, man kan være ved at være normal, så det synes jeg, jeg kan være godt tilfreds med. Det begyndte med, at en morgen, mens jeg stadigvæk sov, der kom der en kvinde ind på mit værelse og lagde sig op i sengen til mig. Og da vi så havde ligget lidt, og jeg begyndte at få øjne, og vi havde hygget os lidt, så opdagede jeg, at det var min kone. Og så sagde jeg, nå, det er bare dig. Og jeg tror egentlig nok, hun troede, at jeg var blevet sur resten af dagen, for jeg blev temmelig tavs, fordi jeg kom til at spekulere på, om det egentlig ikke var løsningen. Vi kommer så nemt ind i en trummerum, at det hele gentager sig. Livet bliver sådan, det er den samme kone, vi har, de samme børn, den samme job, det samme hus, vi bor i, eller den samme lejlighed. Om løsningen ikke var, at der faktisk kom en ny ind til os hver dag. Det prøvede jeg sådan at spinde en ende over og køre lidt videre med. Og det blev faktisk til at se dagens lys. Altså et sted, som ligner vores Danmark forfærdelig meget, men hvor der altså er sket det, at man skifter ægtefælle, børn og arbejde hver dag. Og det, jeg interesserede mig for, det var, hvilke konsekvenser det ville have for os. Hvilke følelsesmæssige ændringer, der ville ske hos mennesker, der lever under de der forhold. Og jeg opdagede altså, at det faktisk kom til at ligne i temmelig høj grad, kom til at ligne noget, vi er på vej hen imod. Fordi jeg mener, at noget af det, der er ved at ske her, det er, at vi sådan set bliver mere flygtige i vores oplevelser, kræver nye oplevelser, kræver nye ting sker omkring os hele tiden. Vi er ikke længere så følelsesmæssigt stabile. Og det, jeg gør i Se Dagens Lys, det er sådan set at beskrive et samfund, som er kommet bare en lille tand længere i den udvikling. Hovedpersonen Elif, han skifter jo. Det er ikke bare konen, det er også stedet, det er arbejdet, det er børnene. Ja, der sker det, at han er godt nok tilpasset det system og vant til det der udskiftningssystem, at man skifter hver dag. Men der opstår et savn hos ham, der er noget, han mangler. Og det er altså en dybere følelse, en følelse, som grunder sig dybere end det, man kan nå at føle og knytte sig til i løbet af en dag. Han kender ikke ordet, eller han benytter ikke begrebet, men vi vil nok kalde det kærlighed. Det, der opstår mellem ham og Maja, som han altså bliver koblet på. En kvinde og en mand, som pludselig opdager, at de egentlig godt kunne bruge en dag mere med hinanden, som godt vil ind i den trummerum. Måske er det det, at hun er anderledes, at han ikke har forstået hende til bunds, at han ikke har oplevet alle hendes sider i løbet af den tid, han er sammen med. Han trænger til at se mere til hende simpelthen. Og det ligner jo det begreb, vi kalder kærlighed. Og det svarer jo til min oplevelse af, at det er selvfølgelig os selv. Vi vil gerne se en eller anden styk bagmand, som er årsag til, at det hele er ved at gå skævt. Men det er selvfølgelig os selv, der styrer forkert. Det er os selv, der har valgt den kurs, vi lægger. Pressestyret kan jeg ikke have sympati for, men jeg kan godt forstå en tilbageholdenhed over for den fuldstændig normløshed, der er ved at brede sig i Vesten, altså hvor alt er tilladt, hvor det kun gælder om at gå langt ud, og jeg kommer til at lyde overordentligt reaktionær og gammeldags, men jeg kan godt forstå, at de gerne vil fastholde nogle værdier, og at de gerne vil undgå den der fuldstændig tilbyden af kød, som vi bliver bombarderet med i Danmark også. Men altså, jeg kan selvfølgelig ikke lide, at det sker på den måde, som det sker her, at det sker under voldsom tvang. Og det er jo dilemmaet for præsterne, at de ved jo, det øjeblik, de giver slip, altså det øjeblik, de lader det egentlige demokrati køre videre, altså den anden, og de har jo demokratisk valg, lad det få lov at køre, så bliver de væltet over af Coca-Cola og
nøgne damer og hvad de ellers kan komme ud for af onde ting. De har altså ikke rigtig nogen mellemstilling. De må enten bremse hårdt, som de gør hernede, eller også må de simpelthen tage imod alt skidtet. Efter de første 4-5 bøger, der prøvede jeg simpelthen at få vendt bøtten og begyndte at føle, at nu havde jeg eksperimenteret med mig selv eller med min skrivning så meget, at nu måtte jeg også prøve at eksperimentere med læseren, eller rettere sagt, jeg måtte prøve at lave nogle tekster, hvor jeg prøvede at tilstræbe noget læseligt. Og det blev den næste længere proces for mig. Det blev et forsøg på at blive i stand til at skrive nogle historier, som kan fange folk, som er læselige, som er spændende og interessante og trænger ind til læseren, uden at give køb selvfølgelig. Og det var slet ikke let for mig. Det var en lang tur, hvor jeg skrev en 3-4-5 bøger, hvor jeg på forskellige måder prøvede at bruge trivialformer og prøvede at udnytte dem og prøvede at lære af dem. Jeg kan se, at mine historier kommer udspringer selvfølgelig af det, jeg ser og oplever i virkeligheden, men også som reaktion på nogle af de historier, jeg kender i forvejen. Enten som forlængelse af den, variation af den, eller direkte som modhistorier. Og det kan jeg se allerede, en af de allerførste historier, jeg har skrevet, var sådan set en omvending næsten af to forskellige historier og to genrer. Jeg var meget optaget af som ung af Kafkas processen, som jo handler om en mand, der bliver anklaget, selvom han ikke har gjort noget, og til sidst bliver dømt. Selvom jeg tager slutningen på en historie, det er jeg ikke meget for. Samtidig var jeg og læste jeg krimier, hvor som jo så altid handler om, at det er helt fuldstændig kompliceret det her, men efterhånden samler vi en hel masse oplysninger sammen, så tingene falder på plads, og vi har den enkle, klare løsning. De to, og selvfølgelig uden jeg ved det, de to arbejdede sammen, irriterede mig, fordi jeg følte ikke, at Kafkas billede var rigtigt. Tværtimod vendte jeg den på hovedet, og det bliver til en mand, der vågner op på en øde ø. Og hidtil har han haft en fælde på øen, men vedkommende ligger myrdet. Og historien handler nu om den mand, der desperat forsøger at finde den skyldige. For selvfølgelig må den skyldige være et eller andet sted. Og han gør meget, og han anstrenger sig meget. Og det er altså i den forstand en omvending af Kafka, at han er tilsyneladende skyldig. Vi føler alle sammen, han er skyldig, men han føler sig fuldstændig uskyldig. Og jeg er sikker på, at han er uskyldig. Og det er en omvending af kriminalromanen, fordi jo flere facts han samler sammen, jo flere oplysninger han samler sammen, jo længere kommer han fra målet. Og vi aner, at han arbejder sig væk fra løsningen. Og det blev for mig, eller var for mig, et slags billede på vores vilkår i tilværelsen. Altså at der er en skyld, men vi kan ikke selv opleve den. Og der er et komplekst forhold, som vi håber at nå til bunds i, men vi kommer længere og længere væk fra løsningen. Og det var for mig fundamentalt vores situation. Og det var det altså der meget tidligt, den er skrevet, da jeg var 20 år måske. Hvor jeg altså, som jeg sagde, var meget
indelukket eller tilbagetrukken, og i hvert fald ikke særlig god til at etablere kontakt ud. Det har måske sammen også med det der sådan meget sprogfattige oplevelse, jeg havde. Altså, at jeg ikke havde behov eller trang eller evne til at formulere mig mundtligt. Den oplevelse føler jeg selv, altså den oplevelse af at være på grænsen til et eller andet meget introvert, meget indelukket. Jeg vil ikke føre det ud i noget sygeligt, men jeg tror ikke, jeg var skizofren, men noget på grænsen derude mod skizotym eller skizofid, eller hvad de nu kalder det. Det føler jeg selv, at jeg skrev mig igennem med den novellesamling, hvor i blandt andet den historie, der hedder Dommeren, om manden, der vågner op med den døde fælle. Ved at skrive den novellesamling, hvor jeg skrev et skizofrent menneske igennem, og virkelig pressede det igennem, og prøvede at køre den tanke igennem ekstremt igennem, altså virkelig vedstå den, og se, hvad konsekvenserne af den var, der følte jeg selv, at jeg fik forløst noget, at jeg kom videre, og at jeg kunne forholde mig lidt mere distanceret, lidt mere bearbejdende, eller lidt mere forstående og modtagende over for verden. Og det, synes jeg selv, er et af de første eksempler på, hvordan skrivningen, hvordan teksterne forløste noget hos mig. Og det er så en proces, jeg har været igennem, hvor jeg selv synes, jeg har skrevet mig et andet sted hen. Jeg blev en anden menneske. God aften. De skal møde to forfattere, som ikke er rigtig kloge. Om lidt er det en fra Finland, men først skal jeg hilse på vores egen Svend Aage Madsen, som igen i år har fortryllet og forvirret os med et nyt mesterskud, og det er novellerne i den her Mellem Himmel og Jord. Svend Aage Madsen, hvad tror du kommer sandheden, altså sandheden med stort S nærmest, dine historier om sandheden eller selve virkeligheden? Virkeligheden er jo en mærkelig begreb, fordi når vi går ude omkring i den, så er den der jo ikke som virkelighed. Virkeligheden bliver faktisk først til det øjeblik, vi begynder at snakke om den, beskæftige os med den sådan teoretisk. Og allermest er den faktisk til stede i historier, i bøger. Og der, det er et besynderligt fænomen, at virkeligheden er mere virkelig, når vi læser om den. Jeg kan ikke tænke, at du i så lang tid altså har siddet og skrevet bøger om virkeligheden. Så det, der gør, at det kan virke lidt mod fremmed, det du siger, for det gør det bestemt, skyldes, at du virkelig altså har levet så mange år i bøgerne, at virkeligheden den er blevet til bøger for dig. Det kan det godt skyldes, men jeg tror, jeg gjorde sådan lige fra begyndelsen. Jeg tror, det var en erkendelse eller en fornemmelse, jeg havde hele tiden. Det besynderlige spil, der er mellem virkelighed og vores forestillinger om virkeligheden. Hvor jeg mener, at vores forestillinger om virkeligheden er med til at forme virkeligheden. Det tror jeg ikke er så fremmed for mennesker. Vi ved godt, at vi ændrer indstillingen til virkeligheden. Den ser forskellig ud den dag, man vågner op og er godt sur. Til forskel fra den dag, hvor man glæder sig og har til noget. Og på den måde farver vi virkeligheden, eller former virkeligheden. Og fortæller den i en vis forstand. Ja. Den kontormand, man ser, som man kunne tro var, som han er. Han har valgt sin fremtræden som kontormand. Han har valgt den måde at gå på. Han har valgt den måde at ligne en kontormand på. Så i en vis forstand er han maskeret som kontormand. Carl Blixen er også inde på det, og det der med masker og så virkelighed. Og jeg aldrig helt kunne få fat på det. Nu du og jeg sidder her og taler om din bog Mellem Himmel og Jord, så er du der Svend Aage Madsen uden masker, er du ikke? Nej, jeg er en af sådan de 34 Svend Aage Madsener, der er. Jeg snakker bestemt ikke på den her måde, når jeg sidder ved bordet og snakker med mine børn. Nej, men du er da ikke anderledes. Jeg er anderledes. Altså i visse henseender, min måde at udtrykke mig på er anderledes. Og min måde, når jeg snakker med vennerne, er en tredje facon. Og jeg har flere forskellige faconer, hvis du så bedre kan forstå det, hvis jeg kalder det faconer. Altså vi har forskellige måder at træde frem på. Og det er roller? Ja, kald det roller. Men det virker bare lidt forstyrrende, fordi det lyder som om, der er en omme bagved rollen. Mm. Altså hvor jeg mener, at vi er henvist til at fremtræde på forskellige måder, og det kan man godt kalde roller, men vi har altså ikke, der er ikke noget omme bagved. Der var
sad inde i toget og telefonerede over for mig i sin mobiltelefon, og der var ikke nogen, der kunne udstå ham. Vi sad alle sammen og godt generet af ham, fordi han snakkede og snakkede, I kender den der type, og simpelthen ikke reagerede på, at man sagde, og sådan, og han blev ved med at snakke. Så begyndte jeg at sidde og skrive det op. Så når han sagde, ja, men det skal vi da nok ordne, så skrev jeg ned, ja, men det skal vi da nok ordne. Og han sagde, ja, det glæder jeg mig til. Så skrev jeg, ja, det glæder jeg mig til. Så kiggede han altså efter, og da han opdagede, at jeg sad og simpelthen skrev det, så fik han forfærdeligt travlt med at afslutte sin samtale. Vi har jo hinanden for at fortælle historier til hinanden. Det har nu altid været min opfattelse. Det har jeg læst. Og jeg er heller ikke så glad for aviser. Jeg har levet i en tilværelse, hvor jeg har... For det første har det været vigtigt for mig at have nogle meget faste holdepunkter, nogle få faste holdepunkter. Det resulterer i, at jeg faktisk i mit liv stort set kun har boet to steder, altså der, hvor jeg var født og opvokset, og så det hus, hvor jeg har boet de sidste 30-35 år. Og jeg har den samme ægtefælle og har haft hende i meget lang tid. Og de ting, det at have de helt faste holdepunkter for mig, har været overordentligt vigtigt for mig, fordi det har ligesom givet mig ro og stabilitet til, at jeg mentalt eller fortællemæssigt kunne kaste mig ud og komme ud i og afprøve nogle grænser. Netop fordi jeg havde et ankerpunkt. Jeg havde et sted at komme tilbage til, sådan rent fysisk, åndeligt også. Og det resulterer blandt andet i, at jeg følte, at en af de senere bøger, den faldt på plads. Der var det for første gang, at jeg rigtig fik forståelse af det billede af verden, altså at vi befinder os i et hav af fortællinger. At vi fortæller hinanden, og at vi fortæller hinandens historie og forstår hinanden gennem historier. Og den bog kom til at hedde At fortælle menneskene, og jeg har dedikeret den til Lisa, min kone, fordi hun var sådan set den, der fik tingene til at falde på plads. Kan vi være sikre på, at du er Svend Åge Madsen, og ikke bare en, der har klædt sig ud som Svend Åge Madsen? Man kan ikke være sikker. I den her tilværelse, der tror jeg ikke, der er ret meget, vi kan være helt sikre på, men jeg synes, det er en god teori at antage, at jeg er Svend Åge Madsen. Hvad vil du sige til, hvis jeg prøvede at trække dig i skægget for at se, om det er sat fast? Ja, problemet er jo, at der er ingen, der ved, om jeg bruger falsk skæg, eller om jeg har naturligt skæg, så det vil jo ikke bevise ret meget. Min hovedperson hedder Tøger, og han kommer ud for en... Han forelsker sig i en pige, som viser sig at være noget af et misfoster. Og han bliver hyret af pigens forældre til at fortælle hende om den verden, som hun ikke kender noget til. Hun starter altså i nulpunkt, så at sige, hvor hun ikke kender noget til menneskene, og så er hans opgave, og det er det, der kommer til at fylde romanen, at fortælle hende menneskene. Og de fleste mennesker, vi har et vist kendskab til, dem forbinder vi med en historie, dem har vi en fortælling om, som er på en måde deres identitet. Og det gælder altså også de personer, der optræder i min bog, at de har hver sin historie, som udgør deres som substans, deres grundidentitet. Den opløsningsfornemmelse, som mange af os har nu, den hænger sammen med, at historierne er ved at falde fra hinanden, at det er svært at fortælle nogle sammenhængende forklaringer
nogle sammenhængende verdensforklaring. Og derved er vores univers altså ved at gå i opløsning. Og det, jeg gør sådan rent billedligt i romanens slutning, det er, at jeg lader de historier kollapse helt. Og til sidst så vokser der altså en ny historie op, en ren historie, som er en ny begyndelse, så at sige. Sådan at det er den måde, vi kan komme videre, det er, når vi engang kan udkrystallisere ud af de mange, og det kaos af historier, vi befinder os i, når vi kan udkrystallisere en, som vi kan tro på, som kan bære, så har vi fundet vejen fremad. Det er opfatter ikke kun som forfatterens opgave, jeg mener, at vi alle sammen har den funktion, at vi fortæller historier hele tiden til hinanden. Når jeg skriver noget, så begynder det altid med et eller andet lille klik. En gnist, en anelse, en fornemmelse af et eller andet. Her kunne være noget, som ofte er sådan meget vagt og utydeligt for mig, som jeg slet ikke har hold på, som slet ikke har form som en historie, men som er noget, der er sådan har pirret mig, har forstyrret mig, og som en sten i skoen, eller drillet mig, eller som har slået knuder på min hjerne i et stykke tid. Det resulterer i sådan en gnist, en fornemmelse af, der er noget der. Og det er meget vagt, det er meget utydeligt for mig. Hvis det er en roman, vi taler om, så er det, vil det ofte vare måske et år eller to, hvor jeg læser og bliver mere og mere klar over ideen, får mere og mere kontrol over den og fornemmelse af den, uden at den stadigvæk kan udmyndtes. Jeg vil bestemt ikke kunne forklare det, hvis en eller anden pressede mig meget, og jeg lod mig presse til at begynde at forklare ideen, så vil det stå underligt vagt og underligt utydeligt. Jeg vil måske nærmest ty til nogle musikalske termer, sådan altså noget med, at ja, den begynder helt stille, sådan, som en svag tone, der kommer op, fylder mere og mere, og så kommer der pludselig en stor tutti-klang, eller noget i den retning. Altså det vil være sådan nogle musikalske udtryk, der først og fremmest falder mig ind, og som vil være den naturlige måde at karakterisere den der idé. Men altså, jeg har ikke nogen kontrol over det, men jeg har nogle fornemmelser af, at der er nogle ting, jeg kan skrive mig hen imod. Og der skal være sådan nogen, som jeg glæder mig til. Altså, hvor jeg ved, at jeg har den fyr der har nogle meget mærkelige idéer af en slags. Og så er der en pige, som har en meget mærkelig skæbne på forhånd. Og nu ramler de ind i hinanden. Og så kan jeg se, at nu slår der gnister, når de kommer. Og jeg kan måske ikke rigtig tydeligt se, hvor det går hen, hvad det bliver til. Men det er det er spændingen mellem dem, som er drivkraften for mig. Jeg glæder mig til at lade dem se hinanden, og glæder mig til at se, hvad de kan give hinanden, og hvad det bliver for en historie, de får i fællesskab. Det er sprog, der kan noget. Det er sprog, der vil noget. Det er noget, man oplever. I hvert fald de dage, hvor det går godt. Der har jeg en klar fornemmelse af, at her har sproget fået fat i et eller andet. Det vil fortælle. Og det kører, og det kan, og det er bare med at skynde sig at følge med på de dage, det går rigtig godt. Der er det en helt klar oplevelse af, at her har jeg fået fat i en historie, som er levende, og som trænger til at blive fortalt, eller komme ned på papiret, som simpelthen glæder sig med mig til at blive få de rigtige ord. Og det er en af de store gaver ved at være forfatter, det er de øjeblikke, hvor man har en fornemmelse af, at man løser en historie. At man forløser den i en eller anden forstand. En historie, som har ligget skjult, eller som har ventet på, at man lige skulle få fat i den. Jeg ved, at det er vigtigt for mig at balancere hele tiden på randen mellem det, jeg har kontrol over, det, jeg forstår, det, jeg ved, at det her, det er en historie, som jeg skal af med. Og så en fornemmelse af, at det er den rigtige, uden at jeg kan forklare det. Og det bevirker så, at min historie på en måde, når jeg lige har skrevet den, næsten ikke eksisterer for mig. Altså, de eksisterer ikke i den forstand, at hvis jeg kom til eksamen i en bog,
jeg lige har skrevet, og jeg bliver hørt i den, så vil jeg godt kunne klare sådan en mellemskoleeksamen måske, hvor jeg skulle referere historien og gentage den. Så meget kan jeg godt huske at forklare, hvad den handler om. Men hvis jeg var bare på et lidt højere plan, så er jeg ret sikker på, at når jeg kommer op i den bog, jeg lige havde skrevet, at jeg ville dumpe. Fordi jeg kan simpelthen ikke forklare, hvad forfatteren har ment med det. Jeg vil dumpe, for jeg vil sidde og sige, jamen, jeg vil altså komme ud i nogle fuldstændig banale eller forkerte fortolkninger. Så min forståelse af bogen opstår faktisk først det øjeblik, den foreligger på papir og ligger på boghandlerens disk. Det øjeblik, jeg får reaktioner fra vennerne, og jeg får, der er læsere, der henvender sig, der er anmeldere osv., der giver deres kommentarer, som jeg kan bruge til noget, som jeg selvfølgelig ikke godtager umiddelbart alle sammen, men som jeg kan brygge sammen, og som jeg kan arbejde videre på. Og der kan jeg opnå en slags forståelse eller fortolkning af mine bøger, men ikke før det. Men jeg, måske, når jeg fortæller på den her måde, så hænger det måske sammen med, at jeg faktisk som ung kom ud for en underlig oplevelse. Jeg trådte på løvrive, hedder sådan en. En løvrive, og der så vippede den op og gav mig et gok i hovedet. Og det medførte altså, at jeg var bevidst, og mistede ikke bevidstheden på noget tidspunkt. Men jeg mistede det ubevidste. Og det har altså sådan præget mig siden. Og der er mange mennesker, der ikke har hørt om det der, at man kan miste det ubevidste og gå rundt og være ubevidstløs hele tiden. Men jeg snakkede med min automekaniker om det, og han sagde, at det er klart nok. Det er da nemt at forstå. Altså, hvis vi har sådan noget som det ubevidste, så kan det også svigte. Det er ikke klart. Det er akkurat ligesom, hvis man er et eller andet dumt relæ i en bil, så sker det en gang imellem, at ved en eller anden bil, at det går ned, det relæ. Vi har jo aldrig for eksempel oplevet, at nogle mennesker går rundt uden hjerte. Og det er fordi, de døde af det. Men jeg har aldrig set en dødserklæring udstedt på død, hvor der står dødsårsagen. Det er mangel på ubevidsthed. Så for nogle af os er det altså sket det, at det ubevidste er forsvundet. Og jeg tror, jeg er en af de heldige, der kan fungere uden det. Og det betyder jo sådan, at man ikke bliver styret og hæmmet sådan af en eller anden orm, der sidder inde og får en til at sige noget forkert. Ligesom dengang jeg kom til at sige det der med løgn, for eksempel, hvor jeg vil sige løvrive. Det kunne... Ja, nu bliver det lidt modsigende. Sådan. Altså det burde jeg egentlig ikke kunne komme til at sige, når jeg ikke har det ubevidste. Men altså, det er sådan en af de paradokser, som man kan ramle ind i. Og man kan faktisk bevise det i matematikken. Der har man ført helt strenge beviser for, at verden modsiger sig selv. Og man kan simpelthen, det kan ikke gendrives. Men der er jo andre paradokser. Du kender det der gode gamle paradoks med, at det jeg siger nu er en løgn. Og den, hvis du godtager den, så passer den jo. Og så er den altså ikke løgn. Og så er den løgn. Det forstod du. Altså. Så er den sand. Ja. Og hvis den er sand, så jeg har lige sagt, så er det ja, sådan løg. Ja. Så det er også et af de gode gamle paradokser, som synes jeg viser, at verden er faktisk mere kompliceret, end vores hjerner kan forstå. Og hvad gør man så? Ja, det er der jo ikke rigtig noget at stille op med anden og lege med den, eller prøve på at forstå, at det forholder sig sådan. Og det kan man gøre ved for eksempel at lave nogle historier, som ligesom kommer rundt om det problem. Kan den bære, tror du? Oh. Da jeg var ung, der var det
vigtigt for mig, meget magtpåliggende, at undgå at komme ind i sådan et 8-4 job. Jeg kunne simpelthen ikke tænke mig ind i sådan en ramme, hvor jeg havde faste livsbetingelser, og hvor jeg ikke kunne gøre nogenlunde, som jeg ville selv. Og der var, havde jeg altså det held, eller at jeg havnede som forfatter, hvor jeg kunne bestemme selv, og er fuldstændig fri og uafhængig i alt muligt. Og opdager jo så bagsiden efterhånden, som er, at jeg er løsrevet fra alt. Altså, der er ikke nogen menneskelig sammenhæng, jeg indgår i naturligt, sådan arbejdsmæssigt. Jeg har ikke nogen overordnede, jeg har ikke nogen kolleger eller nogen kunder, jeg skal henvende mig til. Sådan. Så det vil sige, at jeg er i den grad overladt til mig selv. Og det passer mig altså i en vis forstand, fordi jeg holder meget af at kunne disponere min egen tid og bruge mig selv, når jeg har lyst til det. Men samtidig har det bevirket den store ensomhed, som altså ligger. Selvfølgelig kan man dække det noget med noget selskabelig omgang, men det at indgå i en faglig sammenhæng, den fornøjelse har jeg altså ikke. Og en af de måder, jeg prøver at kompensere lidt for det er, at jeg har været så heldig at komme ind i nogle forskellige grupper, hvor vi sidder nogle mennesker og snakker sammen og mødes fast. I den ene gruppe er det nogle folk, det er lidt tilfældigt, men det er altså nogle folk, der er psykiater eller interesseret i den side af tilværelsen, som jeg er sammen med. Og hvor jeg får lejlighed til at få et meget godt modspil, når jeg kommer med mine lidt skæve idéer. Og så får lejlighed til at få diskuteret nogle ting og få prøvet nogle ting af og få indgår i en eller anden form for sammenhæng, som er vigtig. Og jeg har en anden gruppe, hvor det er folk, der er matematikere eller interesseret i de naturvidenskabelige filosofi, som sidder i den gruppe, hvor vi læser nogle tekster og diskuterer dem. Og det giver mig altså mulighed for at dyrke den hobby eller interesse, jeg også har der med matematikken, hvor jeg får selvfølgelig dækket mit selskabelige behov, men altså også få lejlighed til at læse lidt matematik. Det kan man jo næsten ikke sidde og læse matematikbøger for sig selv derhjemme sådan helt alene. Det er jo næsten for sygeligt. Verden er jo ikke meget andet end det, vi har gået og digtet den sammen til. Men vi beslutter heldigvis, altså er nogenlunde enige og får besluttet, hvordan verden skal se ud i fællesskab. Men den ser fuldstændig anderledes ud nu, end den gjorde for 500 år siden. Eller 1000 år siden. Altså for eksempel et begreb som kærlighed, som tror vi har styr på, og vi ved, hvad det er. Altså, styr på den har vi jo ikke, men altså forstand på den, eller vi ved i hvert fald, hvad det er for et fænomen. Men for 1000 år siden, der kendte man ikke kærlighed i vores forstand. Der var man ikke begyndt på at dyrke den eneste ene. Der havde man praktiske ægteskaber, eller hvad man havde. Men man havde ikke den forestilling om den store kærlighed, som vi har. Det er en historie, der er opstået, måske i 1300-tallet, med troubaduren, der begynder at synge dem om det. Og det er blevet en historie, som er vældig god. Og den er jo solgt, og den er jo blevet til temmelig mange historier, temmelig mange sange og temmelig mange film. Og det er altså bare en måde, som vi har købt alle sammen. Her i weekenden afgjorde vores jury, at det er Svend O. Madsen, der skulle være vinderen med romanen Genspejlet. Det har jo været lidt af en kamp for mig at komme i kontakt med den almindelige læser, som man ikke må sige, men som man tænker. Fordi ret tidligt fik jeg anerkendelse. Jeg fik Akademiets store pris i 72 som ret ung. Og så, det var jo sådan set Parnasses top, der anerkendte mig. Og så har jeg så siden prøvet at arbejde mig ned af skråningen. Og allerede 4-5 år efter, der fik jeg kritikerprisen, og det var sådan lidt på vejen. Og lidt senere fik jeg Gyldendals pris, så der havde jeg forlaget med mig. Men nu her, der er jeg altså kommet ned på bunden, fordi for en uge siden fik jeg boghandlernes, og det er jo tæt ved den almindelige køber. Det er ham, der er den sidste, der har kontakt med køberen. Og så nu her er det jo
8 mennesker, som har kvalificeret sig som almindelige læsere, som har valgt, at det var altså den bog, de ville sætte pris på. Der går selvfølgelig en periode, hvor man lige skal sunde sig, hvor man skal have pillet laverbærene ud af håret. Men ellers så animerer det selvfølgelig. Det er da dejligt, at der er nogen, der sætter pris på tingene. Det er en oplevelse, at så mange står og klapper ind på skulderen. Det er, man skulle være tåbelig, hvis man ikke synes om det. Og det giver et puff frem efter. Men selvfølgelig er der også nogle overvejelser, som man lige skal ud over, at man nu skal leve op til sig selv. Modtaget min verden som et stort sæt af historier, som jeg har udvalgt og passet sammen, og som jeg har digtet sammen til til min egen verden, eller min egen verdens forståelse. Altså, jeg føler selv, at jeg har skrevet mig frem til den erkendelse. Ved at lave de historier forholdsvis tilfældigt, eller ved at prøve at ærligt at fortælle nogle historier, som var vigtige for mig, når jeg frem til et billede, en erkendelse, som smitter af på min verdens forståelse. Sådan at det i den sidste ende er det værk, der forklarer min verden. Og selvfølgelig er processen også, går den anden, også den anden vej, fordi det er selvfølgelig hele tiden verden, der smitter af. Det er hele tiden den, der inspirerer mig, der sætter mig i gang, og der får mig til at fortælle min historie, som farver min historie. Men der er altså et hele tiden et gensidigt forhold, sådan at mine historier afspejler verden, og verden forstår jeg gennem mine historier. Og det bevirker, at jeg nu oplever mit forfatterskab som et stort samlende billede, sådan at der er på en måde opstået en ny, hvad skal jeg sige, stor genre, en anden genre end romanen, nemlig et sæt af romaner, fortællinger, historier og skuespil, som hænger sammen i et stort væv. Selvfølgelig på den måde, at hver historie kan læses for sig, og det er vigtigt, og det er det, der er afgørende, fordi det er klart, langt de fleste læsere vil kun træffe en historie eller nogle få, og vil i hvert fald ikke have dem alle sammen præsent. Det har jeg dårligt nok. Men man vil, det øjeblik, man læser en af historierne, vide eller fornemme, at der er altså en klang udenfor. Der er en grundtone eller en referenceramme udenfor. Der er nogle andre historier, som kunne og vil kommentere den her, som kunne bringe et andet lys ind over den. Som altså nu har bevirket, at jeg kan fortælle bare den historie, jeg nu har lyst til og har behov for, og vide, at den kommer kun til at indgå som en lille brik i det store mønster. Og det betyder, at jeg så ikke længere behøver at arbejde vældig meget med kompleksiteten, at jeg i det enkelte værk ikke behøver at sidde og gøre opmærksom på, at det er sammensat, eller at der er andre sider, og man kunne fortælle det på en anden måde. Jeg kan bare fortælle den historie, og så vide, at den står og ringer sammen med de andre.